Velkommen til den store bagedyst. I dag er udfordringen at lave lagkager. Klar, parat, bag. Hej ja. Hvad er det så, I laver lige nu? Jamen, vi laver lagkage. Ikke? Jo. Ikke? Jo. Ja, vi laver lavkage. Vi laver lagkage. Lagkage. Hvad fanden er det der? Det er i frystørret. Jo. Jamen, det skulle da snyde. Hvorfor? Det må man ikke. Hvorfor ikke? I er selv tør. Hvad mener du? Ja, I har gjort det forkert, jo. Hvad mener du? Og hvad fanden er det der? Det er dumme københavner. Og med dig. Du kan ikke se mig. Vi bagte dem. Vi bagte dem selv. Jeg bagte dem selv. Ja, vi har selv bagt dem. Jamen, hvad er det her så? Det er indpakningen. Vi har lige at putte dem ind i, når jeg bagte dem. Ja. Hvad er det, du vil? Gør du ord igen, så? Skal du fucking fremme mig? Nikolaj, hjælp mig! Hjælp mig! Hej Mia, hvad laver I så? Vi laver blåbærkage. Lagkage. Det lyder godt. Men hvad er det der? Du siger ikke, I burde smide det der ud. Det ligger bare på bordet og flyder. Ja, det er fordi, så vi kan samle skralden sammen og smide det ud senere. Jamen, jeg synes faktisk, det er en rigtig god idé at smide det ud løbende, så synes jeg lige. Nå, hvordan går det så herovre? Jamen, det går meget godt. Skide godt. Det går super duper. Jamen, det er super duper. Jeg synes ikke ikke helt, jeg kan se, at det går super duper, fordi jeg synes, det der ser lidt tyndt ud. Jamen, ved du hvad der mangler? Det er fordi, der mangler selleri. Der mangler simpelthen selleri. Jeg tænker på selleri i jeres lagkage. Ja, det har vi. Og hvordan kan I så det? Fordi jeg synes personligt ikke, at det egner sig i en lagkage. Ja, men det Selleri er er det meningen, ikke også? Selleri er det bedste. Ja. Det ved selv dumme københavner. Jamen, Jeg er en dumme københavner, og det er du fuldstændig også. Ja. Så jeg ved ikke, hvad du er, hvis du ikke lige ved, at selleri er det bedste. Men det er blomsterpink. Og det blæser, og det regner, og vi skal bare lige have noget kål med. Vi skal bare have noget med, ikke? Ja. Det er, ja, vi Vi skal skal bare bare lige have have noget noget kål med. Ja, for det. Nej. Skindag! Nej. Hvis nu vi lige masser ned med en gaffel, ikke også? Sådan ligesom bliver fordelt indenunder. Det er vores metoder her fra Fyn og Jylland, der lige kommer sammen. Det er alle de gode. Nå Mette, hvordan synes du så, det går med deltagerne? Jamen, det går jo som det går. Altså, jeg synes, det ser meget interessant ud, hvad vi har gang i, og jeg glæder mig selvfølgelig til at se, hvordan resultaterne bliver. Nu må vi jo så se, hvordan det går. Det virker lidt som om, at de har deres helt egne måder at ligesom fortolke, hvad en lagkage egentlig er. Hvad laver du? Men jeg skal til at varme noget til. Nå, hvordan går det så nu? Jamen det går rigtig godt her. Ja. Her Vi er hos, stolte af vores kage. Jylland og Københavnerne. Er det en kop, I har jeres Nutella i? Ja. Ja. Så det får en lidt mere rustik smag af porcelæn. Nu er der kun 1 minut tilbage, så nu skal det virkelig skynde sig.